Hvad er du ude at gå tur? Husk at holde ved. Ja. Så skal benene med også. Ja. Er du ude at gå tur med morgenmad? Hold ved. Ja. Mor lige rusle lidt tilbage. Kan du huske at flytte fødderne? Ja. Er det godt? Ja. Nej. Ja. Kom ned på numsen. Ja. Det var det lidt vildt nu. Ja.